Hej, velkommen til min yndlingsdyr. Nu er vi her i Gladsøls Kave. Nu skal vi finde zumbæver. Hej, Anita. Hej. Hvad kunne du godt tænke dig at se i dag? Kig på de der zumbæver. Ja, vi har lige en ude lige nu her, men vi kan prøve at gå ind til dem her om lidt, og kan vi se, om vi kan få nogle flere ud. Skal vi gøre det? Det kan jeg godt. Vi skal bare lige gå lidt forsigtigt herinde, så vi ikke falder, ikke også? Ja. Super. Kan du komme herover den her vej med mig? Jeg har dig. Ja. Se, der er nogle ude der allerede. Og vi har faktisk også nogle unger her. Vi har 6 unger her. Hvilket land stammer zumbæver fra? De kommer fra Sydamerika. Men de er jo så udbredt i flere lande. Ja. Fordi de er hårdførende i de varme lande. Og på den måde så er de også blevet et problem i mange lande. På grund af netop, at de kan få 1-12-13 unger. Får de. Så de kan hurtigt beøge sådan en bestand der med rigtig mange zumbæver. De går med ungerne ind i maven til, de går cirka omkring 125 dage til 140 dage, går de gravide. Der er nogle steder faktisk, hvor man får præmie for at skyde dem. Er det farligt? Ja, de er farlige på den måde, fordi nu ved jeg ikke, om vi kan ikke se tænderne på den nu, men den har cirka så store tænder her. Så den kan godt tage fat i en og bide en. Men jeg tror, hvis man har sådan en for unge af, så kan man nok gøre dem samme, men det er ikke noget, jeg vil anbefale. Men hvor svært er det at passe dem? Det er ikke svært. Det er faktisk noget af det nemmeste. Det er lige så nemt som at have kaniner og marsvin. De er rigtig nemme at passe. Bare de får deres grønt og deres frugter, så er de godt tilfredse. Og så giver vi dem også en lille smule faktisk lidt marsvinfoder og pillefoder, som vi giver dem også lidt. Men de er rigtig nemme at passe. Der, hvor problemet kan være, det er, hvis det går hen, man har dem gående udendørs, ligesom vi har her, så kan de godt gå hen og dø, når det bliver vinter, hvis det bliver for hård frost, vi får, for det er det, de er ikke vant til. Når det er, de skal have unger, så graver de enten ned i jorden for at lave en rede. Ja. Og så og opfoster dem dertil, de faktisk er på størrelse med det her, så begynder ungerne at komme frem. De får stadig lidt mælk, men de begynder også at spise lidt selv. Ja. Ja. Kan de dykke under vand? Det kan de godt, men det er ikke noget, de gør. De svømmer faktisk oven på vandet. Det er ikke ligesom de andre zumbæver, dem med den der lidt brede hale. De dykker ned under vandet, og det gør de ved, fordi at de har deres huer, de er bygget op i store grene, og så har de indgangen ned under vandet, hvor de så kommer op og går ind. Så de dykker ikke på den måde her, men de bader i vand. Hvad spiser de? Jamen, de spiser som sagt, hvis der er majsmarker, så spiser de majs. Alle mulige forskellige slags grønt spiser de. Så de er faktisk mere eller mindre altædende inden for frugter og grønt. Det er det, de lever i hovedsageligt, ja. Hvor gamle blev de? Jamen sådan en zumbæver som dem her, og det kan du også se på den der gamle, vi har her. De kan blive op til 6 år gamle. Så det er alligevel en alder for sådan en der. Og vi har en gammel hans siddende der, kan du se. Han er sådan lidt. Han har brugt sine bedste dage. Ja. Må jeg give mad til dem? Det må du i hvert fald, Lisa. Og prøv at se, jeg har taget noget med til os her. Så kan du bare sidde og prøve at kaste noget over til dem. Kan du se, de sidder allerede og spiser nu. Og det er faktisk nogle unger, vi har fået her i år. Ja. Så det. Ja, det er godt. Se, det var lige lækkert for dem, det der. Kan du se det? Kunne æble. Ja. Tak for at hjælpe mig med at vise jer rundt med det zumbæver. Det er bare helt i orden, og du er altid velkommen til, hvis der er et eller andet dyr, du godt kunne tænke dig at vide noget om. Ja. Så vil jeg komme i gang igen. Ja, tak. Og tak for nu. Det var så let.